Jeg holder af den rigtig gode historie, og noget, der egentlig tiltaler mig, det er at læse om nogle mennesker, der sådan lige er lidt ude på kanten. Jeg vil ikke sige, at de er psykisk afvigende, men nogen, der alligevel sådan er ikke sådan mainstream mennesker. Og der synes jeg egentlig, at den her John Colapinto, der hedder Lige efter bogen, er et rigtig godt eksempel på. Fordi der følger vi faktisk vores hovedperson, Cal Cunningham, og han er sådan en ung amerikaner, som går rundt og altid drømmer om at blive en berømt forfatter. Så bor han sammen med en anden gut, Stuart, som faktisk er ved at skrive en bog. Og han dør pludselig i en trafikulykke, Stuart, og så ligger det her manuskript jo og glor på vores ven Cal. Så tager han det og lader som om det er hans manuskript, og det bliver det store gennembrud for ham som forfatter. Men det er jo en løgn, han lever på for din andens manuskript. Så det der med nogle mærkelige mennesker, der måske i virkeligheden lever på en livsløgn eller lever ude på kanten, det synes jeg er enormt fascinerende at læse om. Man siger jo, at man kan ikke se ind i et andet menneske, men det er faktisk det, skønlitteraturen kan. Det kan hjælpe os til at se ind i andre mennesker.